Altså 10 minutter højst. Ja, for hun er jo heller ikke så meget. Kom an på, hvor rolig hun er. Hvor meget I har trænet derhjemme, inden I ja. Kom. Hørte I det? Hvor meget I har trænet. Nu får vi at se, hvor ja. Meget vi har trænet. Ja. Så den her, sådan, den her er egentlig på for at give hende lidt mere velvære også. Smart. Ja. Og så er det jo win-win for mig, fordi så står hun samme vej. Altså. Ja. Så man kan sige, den, er lavet sikkert. Til hunde, og så det, er den her, jeg det du ikke gør og kan gøre, det er, at du kan jo ikke stå i din mod.